Godmorgen alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til dagens webinar her hos ECIT Consulting. Nu i nyt studie, og vi har virkelig glædet os til at skulle indvie det. Vi håber, at lyd og billede er endnu bedre, end det plejer, og vi synes bare, det er fantastisk, at så mange bakker op om at være med. I dag der har jeg også glædet mig ekstremt meget både til dagens gæst, som er Jan Mathiasen, og sekundært særligt faktisk emnet, fordi de her rapporter, de her dokumenter, vi sender til kunder, det har fyldt meget. Og i dag der kommer vi til at åbne Pandoras æske for, hvordan man kan få meget mere kontrol over dem selv, og meget mere frihed, når det kommer til, hvordan de skal se ud. Så I er som sagt velkommen til at stille spørgsmål undervejs, som vi plejer. Vi sidder selv og ser med, og ellers så bare rigtig hjertelig velkommen til. Lad os få Jan herind. Jan, rigtig hjertelig velkommen til dig. Jo, tusind tak. I vores nye, meget, meget fine studie. Det er fedt, at du havde lyst til at komme og bidrage på det her emne her, hvor vi skal tale om Word-rapporter, og skal tale om rapporter generelt set, som virksomhederne bruger. Det har du jo en masse erfaring i. Kan du ikke prøve at lige sætte et ord på det? Jo, selve Word-rapporter, det har jo eksisteret et stykke tid i BC, men hvis vi går helt historisk tilbage, så var der ikke noget, der hedder Word-rapporter. Så var der nogle rapporter, der skulle kodes af en udvikler, og det var jo ofte noget, vi så, når man skulle starte op på en ny løsning. Det var, at rapporter er jo en væsentlig ting. Det er den måde, vi præsenterer os ud af til vores kunder, og det skal jo gerne se ordentligt ud. Så der er mange følelser i rapporter, og det er sjovt nok, når man snakker ERP-følelser. Jamen, det er det lige præcis der. Så jo, der er mig der. Og du er selv, du er konsulent hos os, ja, og I er sådan generelt set fokuseret omkring finans, og kan du prøve at sætte på det? Ja, det er rigtigt. Jeg har været konsulent i huset her i cirka 22 år, og har rigtig meget erfaring med at komme ud og hjælpe kunder i gang med nye løsninger, og derved også rapporter selvfølgelig, fordi det er en del af at få en ny løsning. Men ellers min dagligdag går jo meget med at hjælpe vores kunder med at arbejde i BC-verdenen i dag, og få det bedste ud af det i deres dagligdag, og få optimeret deres systemer, så det spiller altid godt. Og det er jo klassisk det der med, Jan, jeg beder dig om at introducere dig selv, du går direkte til arbejde. Det er jo en meget nysgerrig person omkring det, vi arbejder med, og også rigtig god til at holde dig ajour på, hvad der foregår. Så mega godt, du vil komme og bidrage med det i dag. Kan du prøve lige at sætte et par ord på, hvad det er, du oplever hos virksomhederne? Sådan, hvad er det for nogle typiske trælse situationer, vi står i? Vedrørende rapporter, kan man sige, jamen, så er det jo lige præcis, at man starter med at få designet sine rapporter, og så stopper det egentlig, når man har kommet i gang med det. Fordi man siger, okay, det har vi egentlig brugt noget energi, og dermed også nogle penge på det. Og så har man egentlig sagt, jamen det er sådan, det ser ud. Og virksomheden siger, jamen så kan vi ikke gøre mere. Nu, hver gang vi skal have en forandring, jamen så skal vi have en udvikler i gang, og så bliver det egentlig til et ret stort projekt, selvom det er bare en lille justering. Så det er det, vi oplever en gang, men det er, at rapporterne bliver ikke så tit genbesøgt, som de måske burde være blevet, når man har sat systemerne i gang. Så. Det er faxnummer kunne godt stå nogle steder stadig. Faxnummer kunne stå der. Der kunne også måske stå en eller anden hilsen til et eller andet, hvor man siger, at det er ikke aktuelt mere, eller en åbningstid, eller hvad søren det kan være, hvor man siger, okay, det har været historisk ret tungt og ret i. Men det giver både nogle andre muligheder for at kunne justere det til. Jeg tror ikke, jeg har set et faxnummer i de år. Det er sådan sat på spidsen, ikke? Det er et par år siden, men det kunne være mange andre ting. Feltet er stadig i BC, det er fantastisk. Ja. Hvordan ellers? Kan du komme med et eksempel på en situation, hvor man tænker, at den her ting, den burde man da kunne løse simpelt hurtigt? Jamen det er rigtigt. Man kan sige, for eksempel hvis at man gerne sige, nu starter vi en eller anden kampagne eller sådan noget ting, hvor vi siger, at det vil vi faktisk gerne have på vores salgsfakturer, hvor man siger, at der vil vi gerne have en eller anden tekst på. Eller også for eksempel at sige, at vi har faktisk fået en ny bank. En ny bank vil vi faktisk gerne kunne synliggøre ret tydeligt på vores fakturer, at der er lige ops på, at vi har fået en ny bankkonto, så du skal lige huske at rette det her. Og det er jo sådan nogle ting, vi ser en gang imellem, at folk de siger, jamen det skal ikke stå der for altid, men lige nu her har vi faktisk brug for at ændre det. Ja. Det kan også være, at vi har sommerlukket eller sådan ting. Jamen det har man ikke rigtig gjort så meget, fordi at, jamen det har kostet noget, og der nogen skulle tage stilling til, hvordan det skulle se ud. Igen noget med nogle følelser. Det kan man bruge ret meget tid på det her. Ja, det er nogle ret gode eksempler, det der. Jeg synes, lad os prøve at kaste os videre til at kigge på den her forandring, der har været, og så tage en snak om det. Ja, lad os det. Jan, Word-rapporterne, de har ændret spillet, når det kommer til at kunne sende den her dokumentation ud til kunder og fakturer med videre. Vil du ikke prøve lige at sætte et par ord på, hvor de største nedslag er med dine øjne? Jo,
De største nedslag med Word-rapporter, det er, at man siger, historisk har det været sådan, at når man gik ind og så lavede et nyt Word-layout, og så var det egentlig tilgængeligt ude i virksomheden med det samme. Men det er jo sådan, at man vil gerne have nogen til at kigge det igennem. Så i den sidste version, der kom fra BCA, så er det sådan, når man laver et Word-layout, jamen så har det status kladet. Og når det så er i kladet, jamen så vælger man det, eller man kan faktisk ikke vælge det i sin driftsrapportering, regnskabsudskrifter og sådan noget. Det skal egentlig sendes ud til godkendelse, og så er det først, når det egentlig bliver godkendt af en person, som gør, at nu bliver det så frigivet egentlig til brug i forretningen. Okay, så man kan komme til at måske både lege, det lyder så legende, men man kan lege lidt med det, og man kan sekundært også være sikker på, at der lige kommer et ekstra sæt øjne på. Ja, lige præcis, og det er jo altid det, der har været lidt problemet, det var, at når man lavede de der rapporter der, jamen, havde man en bekymring om, at nu kan jeg faktisk risikere, at det her bliver sendt ud til mine kunder, uden der er nogen, der egentlig er godkendt det. Eller jeg ikke føler, at jeg er færdig med det og sådan ting, og jeg sidder jo egentlig og tester rapporterne af i et miljø, hvor jeg siger, okay, det skal vi være lidt forsigtige med. Det kan man meget mere frit gøre nu, ved at de har statusklaget. Okay, ja. Det er en af de der tilføjelser, der er kommet med den her wave. Det er jo Word-rapporterne er jo ikke kommet i forgårs. Det har jo været der et stykke tid, ikke også? Hvorfor er det, vi skal snakke om det lige nu, synes du? Ja, det er jo fordi, at Microsoft har så også forbedret den add-in, der er i Word. Det er sådan, at når man går ind i sin Word, så skal man installere en Business Central Word add-in, og den er bedre struktureret, sådan at det er nemmere at finde de data, man skal sætte ind i sin rapport. Alright. Jeg har prøvet at være i Word et par gange. Jeg har skrevet et par sætninger. Det forestiller jeg mig også, at dem, der ser med i dag, at de også har oplevet at være i Word en gang eller to. Vi kunne jo rigtig godt tænke os ud og gøre op med det her med, at Word er eller rapporter er en fordyrende del af ens drift, ikke også? Så nu med det nye Word add-in og med den her kladefunktionalitet, så mener vi, at vi godt kan tillade os at sige til kunderne, I skal faktisk måske lave flere af det her. Eller I kan i hvert fald. Helt klart. Altså man kan sige, at det er i hvert fald noget, man skal prøve at kigge ind i og sige, jamen er det ikke noget, vi skal egentlig tage in-house i stedet for at få fikset det her? Fordi igen, jeg siger med følelser, det er jeg som kunder, der har følelserne i, hvordan rapporterne er. Når vi sætter en udvikler til at gøre det, de er hammergode til at lave rapporter, ingen tvivl om det, men det er altså ikke dem, der sidder med den samme følelse i, hvordan det her skal se ud. Nej. Så derfor synes jeg, super fint at få det ud i en Word og lære kunden selv lave designet og finde glæden ved at kunne lave det. Ja, nu bliver jeg lidt nostalgisk igen, men det her det er jo også sådan lidt det moderne stempel, ikke? Altså ens faktura, det er lidt den der klassiske, og den skulle også sidde lige i skabet back in the days. Lige præcis, at jeg har jo været med til, hvor vi har designet rapporter, hvor at jeg og så mine projektleder ved kunden egentlig synes, jamen det så egentlig fint ud, vi er i huset, ikke også? Alt er godt. Så skulle den lige forbi en eller anden CRM-afdeling eller op i nogle direktører, og det ene, der skal se igennem, jamen så har de nogle andre følelser, andre behov, som vi ikke kunne have set ind i. Så derfor er det meget bedre, at det er inde i huset, og man kan sige, man kan få det hele igennem hele organisationen, og det kan signe af på at sige, jamen det er lige præcis sådan, som vi vil have det. Ja, og det er jo så også det, der gør, at man kan komme lidt tættere mellem økonomi og marketing, salgsaktiviteter, ikke? Fordi skal man bede os om at gøre det for at sætte nogle sætninger ind omkring, at der er sommerferie lukket, eller vi har en kampagne, eller hvad det nu skulle være, som du sagde før også, ikke? Jamen, at bede konsulenter eller udviklere om at bruge tid på det, det er jo sådan, okay, så var det måske heller ikke vigtigere, men når man nu kan selv, hvis man har det in-house selv, jamen så kan man jo tage flere af de her initiativer i brug, ikke også? Helt sikkert. Ja. Det er noget af det, man ved, kunderne læser. De læser fakturen. Det bør de gøre. Jan, jeg synes, vi skal kaste os ud i det. Vi har glædet os til at se, hvad der er kommet. Ja. Vi finder en PC frem. Lad os det. Jan, vi skal have kigget på de nye muligheder og generelt set en gennemgang. Så du har ordet. Ja, jamen for at det her overhovedet kan lykkes, så skal man selvfølgelig have Word installeret. Og derefter, så når man har Word installeret, så skal man installere sådan et tilføjelsesprogram til Business Central. Og det finder vi heroppe i det, der hedder tilføjelsesprogrammer. Og så skal man tilføje flere programmer, og så kommer man egentlig ind i sådan en shop, hvor man kan finde alverdens forskellige tilføjelsesprogrammer. Nu skal vi så søge specifikt efter Business Central, så det gør vi. Og allerede nu kommer der noget her. Og her kan I se, at der er 2 forskellige versioner. Og den, man skal vælge, det er den nyeste hernede, og den hedder noget med version 2.0. Så den peger I ud, og så trykker I tilføj. Så går den egentlig i gang med at installere det her add-in ind i Word. Og vupti,
så er det sådan set gjort. Og den måde, man kan se det, det er, at vi heroppe i menuen heroppe har fået en gruppe, der hedder Business Central. Alright. Så det er metoden for den. Okay. Hvis der så kommer en ny version på et senere tidspunkt, er det noget, man sådan, altså nu har man jo apps på telefoner, så videre, der opdaterer sig selv i løbet af natten og sådan. Er det også det, der sker her? Eller Nej, man skal egentlig gå ind og administrere sine add-ins, og der kan man så afinstallere den, og så vælge en ny version. Okay. Det må være noget, vi skal sørge for at informere om. Ja, det bør vi nok gøre. Ja, det skal vi nok prøve. Godt. Yes. Så selve håndteringen af, hvordan får vi så rapporterne ind her? Jamen, der skal vi egentlig starte med at gå ind i vores Navision en gang, eller i vores BC selvfølgelig. Navision, alt for gamle konsulent. Men ind i vores BC, og der er sådan proceduren for at kunne lave et nyt layout, det er, at man egentlig skal starte med at eksportere det layout, man egentlig benytter i dag, og få en Word-fil, og den Word-fil skal vi efterfølgende læse ind i et nyt layout. Og det vil jeg prøve at vise, hvordan I gør. Så jeg går ind og så finder min rapport-layouts, og jeg trykker Alt-Q og søger efter rapport-layouts, og det kan I se, der kommer den heroppe i toppen. Så nu vil vi prøve at rette vores salgsfakturer, og jeg søger efter bare fakturer, og så kommer der en lang liste frem her. Og læg mærke til, at der er selvfølgelig en masse forskellige, men det vi skal bide rigtig meget mærke i, det er en af dem her, de er angivet med standard, og det er jo så den, vi benytter nu og her, og det er den, vi vil arbejde med. Så den vil jeg egentlig starte med at sige, at den vil jeg gerne eksportere layoutet til. Så jeg går ind og siger eksportere layout, og så får jeg en Word-fil heroppe, og den skal jeg bare have liggende, fordi den skal jeg bruge lige om lidt. Så jeg går ind og laver et nyt layout, og siger, at det skal være et layout med et navn her. Man skal lige spørge, hvad rapporten er her, og nu angiver jeg så bare 1306, som den selv foreslår her. Og nu kan jeg bare kalde den demo. Det fik jeg ikke skrevet op. Prøv igen her. Demo. Og så skal jeg vælge, at det er Word og ikke Excel. Man har også mulighed for at eksportere data til Excel, men nu arbejder vi så lige med Word. Ja. Så jeg vælger Word og siger OK her en gang. Nu kommer man så og spørger efter, jamen hvad for en fil, altså hvad for et layout ønsker jeg at anvende til den her rapport her. Og der kan jeg så trykke ind og så pege ud, at det skal være min faktura, jeg læste ud lige før som et layout. Jeg siger åbn dertil. Og så har jeg egentlig fået mit demo-layout her. I forhold lige til listen, Jan, hvor der er en masse forskellige, det er jo forskellige sådan præ-layouts, der ligesom er lavet, hvor det er sat op med forskellige farver og så videre. Det er rigtigt, visualiseringer. Ja. Man kan sige, den, der hedder standard før, det er så den, man har brugt tidligere. Det er den, nu har man så nogle andre, man kan kigge igennem, og man kunne jo så lave en kopi af den, hvis der var nogen af dem, man synes, der var lidt tættere på, og så gøre til sin standard bag. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Altså, man har egentlig frit mulighed her for at prøve dem af, og så se efter, hvad for en vil passe os bedst. Det, som man lige skal bide rigtig godt mærke i her, det er, at vi har fået det der hedder layout-status. Så nu står den i klade. Der står egentlig også, hvem der har oprettet den, og hvornår det er sket. Så på den måde vil vi ret hurtigt kunne gå ind og se det. Og bemærke herude i siden herude, Microsoft har allerede forberedt sådan lidt, at man går ind og sige, jamen jeg vil gerne finde alle dem, som egentlig er i designfase, så jeg egentlig går ind og så kan gå ind og pege dem ud ret hurtigt og nemt. Okay. Godt nok. Selve rapporten her er nu oprettet, og hvis jeg udskriver den, jamen så vil den exakt se ud det samme som vores standardrapport. Ja. Det er ikke det, vi vil. Vi vil prøve at gå ind og rette den her nye demo til, sådan at vi får en ny tekst derpå. Og der kan man gå ind og så vælge at sige, at nu vil vi gerne gå ind og så redigere layoutet, og det gør vi egentlig ved at gå over og åbne vores Word-dokument, som vi lige før læste ind. Det vil vi faktisk gerne prøve at redigere i nu. Så starter den Word. Godt, så kunne jeg jo foreslå, at vi skulle, lad os prøve at sætte en tekst ind igen. Nu er det her jo en faktura, så det kunne jo være en tekst, hvor vi gerne, lidt eller dit eksempel tidligere, vi har fået en ny bank, og jeg laver det lidt som en udfordring til dig, så kan du gøre det, kan du skrive det et sted, der er synligt, hvor det er rød og med fed skrift? Det kan jeg godt finde ud af i Word normalt. Det er rigtigt. Jamen altså man kan sige, det er jo egentlig, som I kan se, jamen, så er vi jo inde i Word her nu, og man kan egentlig skrive det man nu vil. Man skal så dog bemærke, at når vi snakker fakturer, så har vi det, der hedder et hoved. Det er egentlig det, vi kan se heroppe, hvor vi har nogle customer-adresser og nogle company-adresser og sådan ting. Og så hernede, der har vi egentlig vores linjer. Og i linjerne består af en overskrift, altså det, vi ofte ser på side 1 med, hvad for et varenummer det er, eller hvad for en tekst og sådan ting. Og så kommer selve varerne efterfølgende, hvis det er varer, vi har solgt. Så har man det, der hedder en bund, og det er jo der, hvor vi har vores totaler.
Og det kunne jo være, det er der, jeg vil gerne skrive den der tekst der. Ja. Så går jeg egentlig ind, og så peger jeg det her ud i et felt, siger jeg, det her, jeg faktisk gerne skrive i det, og så vil jeg egentlig bare skrive bemærk. Der skal du lige have aktiveret redigering. Ja, det er rigtigt. Ja. Aktivere redigering. Yes. Tak skal du have. Og så åbner den lige her igen. Vi går lige ned igen. Ja. Sådan. Bemærk. Vi har fået ny bank. Sådan der. Og jamen, som I kan se, der er ikke noget svært i det sådan set. Og så kan jeg gå ind og sige, det må gerne være rødt, og det må også gerne være fed. Jamen, så har jeg allerede nu fået lagt det ind. Jeg fik ikke lavet en rød på igen her. Sådan. Rød tekst. Sådan. Så nu har jeg egentlig fået lagt det her ind på min rapport. Så kan jeg egentlig bare sige, nu vil jeg gerne gemme rapporten. Jeg lukker den sådan set, og siger, vil du gerne gemme den her? Ja tak, så gemmer jeg den. Og nu går jeg egentlig tilbage til min demo og siger, nu vil jeg gerne erstatte det her layout, jeg har oprettet, med det nye layout. Så jeg går op i den her op, der hedder Erstat Layout. Siger den, at nu vil du aktivere den erstatning. Det siger jeg ja til. Og så igen her, så går man ind og peger ud og siger, hvad for en du erstatter. Nu har jeg så det samme dokument, som jeg lige rettede før, og læser det ind. Og så er det egentlig lagt ind. For at kunne teste den her, så kunne man jo godt tro, at man bare skal gå ned under de bogførte dokumenter og sige, nu vil jeg køre den her. Men som sagt, det er jo en klade, så den ikke kom frem som en valgmulighed, når jeg udskriver min bogførte faktura. Så jeg skal faktisk stå her i den her oversigt her og sige, kør rapport. Og så skal jeg pege ud, hvad for en jeg ønsker at udskrive. Nu kan jeg bare prøve at tage den første af bedste jeg her, og sige, det er den, jeg ønsker at skrive ud. Og sige, vis til udskriften. Og så får vi vores rapport frem, og bum, så har vi egentlig en rød tekst med bemærk, at vi har fået en ny bank. Så nemt kan det gøres. Ja. Og det der, det er jo et flow fra, i hvert fald ikke fra start til slut, men i hvert fald indtil, at vi har den her, så man kan teste den. Ja. Lad os prøve at køre flowet færdigt, og så kan vi lige vende tilbage til flere justeringer i selve rapporten. Fordi nu kan man sige, nu ligger den her som klade, og så kunne man egentlig bede sine kolleger om at kigge det igennem og se, om det er okay. Mm-hmm. Og det man også kan gøre, det er, at man kan sige, jamen nu sender jeg egentlig den her til godkendelse. Så hvis man går op under handlinger her og layout status, så siger jeg den sæt til godkendt. Og det vil sige, at nu har den status godkendt. Det gør ikke noget med selve rapporten. Rapporten har bare fået status, at nu er den sådan set godkendt. Mm-hmm. Man kunne også vælge at sige, jamen jeg vil faktisk gerne have, at nogle flere skal kigge på det. Jamen så kan vi gå ind og så sige, at jeg vil gerne sætte afventer godkendt. Og det betyder jo, at nogen de skal gå ind og kigge den igen, og når de så har kigget igennem og synes, jamen den er lige som den skal være, jamen så kan de eller nogen gå ind og så vælge at sige, okay, nu er den godkendt. Og når den så er godkendt, ja, så kan vi vælge den ind i vores fakturaudskrifter. Når vi nu vælger den her afventer godkendt, eller at man gerne vil sende den til godkendt, hvordan er der en let løsning herfra til ligesom at give besked til nogen om det? Sådan? Nej, det er ikke sådan et workflow, som vi kender på at sende til faktura til godkendelse, hvor at den kunne kaste en besked ud og sådan ting. Altså, det gør den ikke. Nej. Det vil jo være en linje i en Teams-besked, eller hen over skrivebordet, eller et eller andet. Så det er heller ikke for at gøre det større end som så, det er bare for lige at høre til, det var der. Ja. Og husk, at I har jo altid den her oppe i toppen, hvor I kan sige, at nu vil vi gerne kopiere det her link her. Præcis. Jamen, så det link, det kan man jo så sætte ind i Word, og det vil sige, at når sine kollegaer modtager mailen, eller hvor man skriver via Teams, jamen, så når de trykker på det link, jamen, så havner de egentlig inde der, hvor du har taget de link fra. God pointe. Ja. Og nu er den jo så sat til godkendt. Ja. Og det betyder, at hvis man laver en faktura i forbindelse med alle mulige transaktioner med videre, jamen så kommer den jo så afsted. Ja, altså man kan sige, det gør den jo så nok ikke helt alligevel, fordi læg mærke til, at den jo ikke sat som standard. Det er jo stadigvæk den anden hernede, der står som standard. Det er bare fluebinger. Så er den standard, og den erstatter den anden standard. Vi kan jo kun have en, der er standard. Godt. Nu har vi jo kørt en første ændring af et Word. Ja. Og nu vil vi gerne prøve lige at kigge på at lave for det første en ændring af den her, fordi nu bliver vi klogere, nu vil vi gerne have noget andet eller noget mere på. Og så kommer vi også lige til at lege lidt ind i Word-rapporten, hvad man kan komme til at pille ved og sådan noget. Ja. Så Jan, hvis du bare vil tage ordet. Ja, man kan sige, vi kan jo kun få det på rapporten af de data, som blev udstillet i den rapport, der er designet. Og for at vi egentlig kan se dataen, jamen så skal vi egentlig starte med at gå ind og, lad os tage et eksempel med en bogført salgsfaktura og sige, okay, vi vil gerne kunne udstille et felt fra den bogførte salgsfaktura, og så kontrollere, jamen findes det felt egentlig tilgængeligt for os?
Og lad os nu prøve bare at gå ind i Word en gang og sige, at vi vil prøve at redigere derinde til at starte med. Så hvis jeg prøver at gå ind og så finder min fil, som jeg har redigeret. Nu har jeg egentlig her, det hedder demo. Og når jeg åbner den en gang og går ind og... Godt nok. Når jeg går ind i min Word-rapport her og går op og vælger min Business Central Preview heroppe, der har jeg den, der hedder Add Data. Så gør systemet egentlig det, at den kigger rapporten igennem og ser, jamen, hvad for nogle data er tilgængelige. Og nu har jeg at vide her, jamen jeg har noget, der hedder data, og jeg har noget, der hedder header. Og header, det er jo så vores fakturahoved. Hvis jeg folder den ud, for at se, hvad for nogle felter, der er tilgængelige, jamen så kan vi herover i vores add-in søge efter for eksempel mail, for at finde, jamen, hvad for nogle felter er tilgængelige. Det hedder noget mail. Der har vi noget, der hedder Bill to Contact e-mail, og vi har vores Sell to Contact e-mail. Og hvis vi prøver at se efter, jamen det der Sell to Contact e-mail, hvordan ser dataen ud over i BC, når vi har det? Ja, fordi her ud fra det, der ligesom står der ved vi ikke, hvad det er. Nej, det ved vi egentlig ikke. Altså, man siger, det er bare felterne, så selve indholdet i feltet, det har vi ikke tilgængeligt her. Ja. Sådan set. Og den konkrete case her, kan man jo sige, er, at virkeligheden er vel, at man står og tænker, at der mangler den her information på min faktura. Ja. Og så kan man sige, ja, man finder, hvad er det, man kan finde herinde, og så ind i BC kan man så se, hvad er det egentlig, de her felter betyder. Ja. Fuldstændig rigtigt. Og hvis vi prøver at gå over i BC en gang her, jamen, nu har jeg den åben, men jeg vil lige prøve at vise jer ninja-tricket for at få det frem. Det er, når man står på listen her, så trykker Ctrl-Alt-F1, så får man egentlig sin genvej her ind, og man kan se alle felterne her. Og nu kan vi så prøve at søge efter mail, som vi gjorde i det andet her, og lægge mærke til, der har vi så vores Sell to mail-adresse her. Ja. Og det er jo så her, vi så kan se de faktiske data. Ja, fordi navnet er det øverste, ja, så kommer det der egentlig reelt er inputtet på den konkrete faktura, vi står på her. Ikke? Præcis. Det går ned og vælger en anden en, så vil du kunne se, jamen så kan dataen ændre sig herinde. Ja. Super smart, og man kan sige, at den her liste, der nu var, den er også ret lang inde i BC. Den er meget lang. Men det er jo måske mere realistisk, man kiggede den igennem for at se værdierne, for at finde ud af, hvad var det egentlig, man måske godt kunne tænke sig. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Godt. Over i BC, jamen, eller over i Word, jamen for at få felterne ind sådan set, jamen så skal man egentlig placere sig der, hvor man vil have feltet lagt ind. Og lad os nu sige, at vi har en ledetekst, det er det, som Microsoft de kalder en label, altså en overskrift til, jamen, ligesom vi har på vores job, så er det en job, LBL, altså den forkortelse for label, og så har vi vores værdier nedenunder. Så vi gør også det tilsvarende her, vi går op i feltet heroppe, og så finder vores Sell to Contact Mail, LBL, altså en label. Og den dobbeltklikker jeg egentlig bare på, jamen så sætter den ind her, så gør det tilsvarende med værdien nedenunder, og vælger tilsvarende felt dernede, og jeg sætter ind. Ja, et lille spørgsmål til det faktisk. Hvis nu man synes, Sell to Contact Email Label, det som det bliver oversat til, nu kan jeg ikke engang huske, hvad det er, men det bliver oversat til et eller andet, som der står i reelle ord. Ja. Så nu i stedet for synes, det var bedre at skrive her kontaktperson e-mail. Ja. Så kan man vel egentlig bare skrive det og gøre det fedt. Altså jeg ved godt, det er måske ikke best practice, men... Det kan man godt gøre. Man skal så dog huske, at det som den her label gør, det gør egentlig det, at den afleverer det sprog, man nu skriver rapporten ud i. Så skriver jeg ud i tysk, fransk, engelsk, jamen så vil det være den oversættelse, der passer det her. Klart. Så hvis jeg går ind og skriver direkte her, jamen så er det jo så den statiske tekst, jeg har skrevet her. Så det skal man bare være opmærksom på. Men i det tilfælde, hvor man gerne vil kunne have meget kontrol over sin rapport, og man måske har de her 5 lande, man sælger til, eller 5 sprog, så vil man måske endda lave rapporter per land. Det kunne man godt vælge at gøre. Og så kunne man jo, kan man sige, så den fordel, den bliver udleveret. Det er ikke fordi, jeg siger til folk, der ser med derude, at man skal bare øge mængden og kompleksiteten, men det er bare for også at give indblik i de muligheder, som der rent faktisk er for at personalisere det. Det kan man godt gøre, og man kan sige, at ved at man har de der forskellige rapporter, jamen, så kan man differentiere det fra land til land, og det kunne jo også være, at der er noget lovgivning i det enkelte land, der siger, jamen den skal se anderledes ud. Ja. Jamen så har man faktisk mulighed for det, hvis der er. Men husk nu, hver eneste gang man laver en, jamen så skal man jo tænke ind, at man laver en forandring, så skal man måske tænke ekstra rapporter igen. Ja. Altså, og du må gerne, selvom vi er på kamera, så må du godt sige, Mads, det er en dum idé det der. Det skal du bare, det skal du bare vide. Så det er jo egentlig bare lige en tanke. Ja, det er så fint. Men nu har vi så lavet vores ændringer, så gør jeg egentlig det, jeg gemmer min fil her, og så, som vi gjorde lidt før, det var, at jeg går over i BC, og nu skal jeg jo egentlig erstatte mit layout ind i BC, så jeg går ind under min rapport layout,
og så finder jeg dem, der er brugertilpasset. Nu har jeg jo den der hedder demo her, den skulle jo så gerne komme frem her. Der hedder demo der, og læg mærke til, at jeg har ændret den til en klade, før der havde vi godkendt. Nu har jeg sat en klade, fordi det skal man lige huske at gøre, fordi at jeg ønsker jo ikke, at den skal ud, før der er nogen, der har godkendt den sådan set. Det er klart. Men ellers så gør jeg det, at jeg egentlig går op og trykker på Erstat Layout. Nu vælger jeg eksport, det var ikke det, jeg skulle. Det var, nu hopper jeg rundt. Der. Og bruger til defineret. Erstat Layout. Så gør den forskel. Og jeg peger ud, at det var min demofil her, som jeg har lige gemt. Sådan. Igen kan jeg køre rapporten for at se efter, jamen har det den virkning, som jeg nu ønsker. Og siger vis en gang. Og se, nu har jeg noget Sell to Contact. Så kunne man måske overveje, om overskriften der, den skulle stå med fed, som den gør de andre steder heroppe. Men det er jo lidt ligesom med teksten, vi havde gang i før. Ikke? Præcis, ja. Det er den samme måde, man gør det på. Super godt. Jan, jeg kunne godt tænke mig lige at spørge til, for det første, nu står den her jo som standard lige nu. Ja. Og den står på version klade. Så vil den vel egentlig blive brugt? Det tror jeg faktisk ikke engang, den gør. Jeg ved faktisk ikke rigtig helt, hvad det sker, så det skal man selvfølgelig være ganske opmærksom på. Det er du ganske ret i, at man bør måske gøre det og sige, okay, nu vil jeg faktisk rette den her, så inden man går i gang med at rette sin gamle standard, så skulle man måske tage en kopi af den, og så er det så kopien, man retter, så man egentlig beholder sin det er nok den bedste løsning. Det er nok løsning. den bedste måde at gøre det på. Ja, lidt have den der versionisering af dem. Helt sikkert. Kan jeg også kalde det i navnbeskrivelsen. Ja, også. Ja. Og også det nu, når jeg gemmer mine Word-dokumenter, så gemmer jeg overskriften gamle. Altså der er jo måske også en god idé at sige, jamen nu gemmer jeg det med versionsnummer, så jeg altid kan gå tilbage og finde det, jeg havde før, hvis der er et eller andet, der ikke virker på den måde, jeg nu ønsker. Så det er, som jeg nogle gange arbejder med på Word. Jeg synes, vi skal prøve at gå tilbage i Word, og så prøve at lege lidt mere med, hvad det er, man egentlig lige kan. Ja. Jeg forestiller mig jo 3 måneder frem fra i dag, at der er et utal af forskellige rapporter derude med WordArt. Ja. Lige pludselig. Nu er det jo gode gamle WordArt. Det var en dejlig tid. Ja. Men Jan, er der sådan nogle ting, du tænker sådan, man vil lave, som vil give mening, slet nogle ting, tilføje nogle linjer? Er der noget, du sådan... Ja, altså man kan sige, nu mange af de her rapporter, der kommer fra Microsoft af, de er jo sådan tilpasset til, at de skal kunne virke i mange forskellige lande. Og i Danmark har vi jo pt. Kun 1 momsprocent. Det kunne jo godt være, at man sagde, jamen jeg vil ikke have min momsprocent. Vi kan se her, vi har en kolonne her med momsprocent. Vi vil ikke vise momsprocenten per linje, fordi det er 25%. Jamen så har man egentlig mulighed for at gå ind og sige, jamen den her vil jeg gerne slette den her. Og så kan man egentlig pege den ud, og så trykke delete. Og det samme kan jeg gøre heroppe. Altså man skal slette sin label, altså sin overskrift, og delete. Jamen, nu er momsprocenten ikke på linjerne mere. Ja. Det er jo ikke sådan, at den ikke regner moms. Det gør den heldigvis stadigvæk, men den bliver ikke skrevet ud per linje. Ja, det står også nede i totalen. Vi har også vores totaler. Det er nok meget godt. Ja, det er nok meget godt. Det er meget godt, ja. Og nu er vi jo så i Jylland, så den del kunne vi nok også godt slet ikke. Ja, det kan jeg ganske ret i. Ja, men det er i hvert fald en måde at gøre det på. Og man kan sige, det som man ofte vil opdage, når I går ind og så laver de her design herinde, det er, at jeg har faktisk snydt lidt i forvejen, fordi hvis man går ind og så arbejder med det her første gang, så op i det toppen heroppe, når man står i sådan en tabel, fordi I kan lægge mærke til det, det er egentlig bygget op som tabeller. Hvis man går op under tabellayout, så vil jeg nok første gang gå ind og kigge i det, så ser det sådan der ud. Og så er det lidt svært at overskue, hvad for felt arbejder I, og hvordan kan man gøre det ene og det andet. Og der kan man med god lyst gå ind og sige, vis skitterlinjer, og så får man den frem. Og så har man faktisk også mulighed for at sige, jamen, hvis det er en kolonne, man siger, jamen den vil jeg gerne fjerne, så skal man være lidt ops på, man kan godt slette en kolonne, men så kan det være, at den sletter mere end godt er. Så det man vil gøre, hvis man vil gerne lægge 2 sammen, så kan man markere 2 felter, og så går op i toppen heroppe, der har vi en, der hedder flet celler. Og så fletter den en af de der celler der, og det gør, at vi får et større felt selvfølgelig, at kan arbejde med, men det gør også, at vi rydder lidt op efter os på den måde der. Ja. Så sådan kan man tilføje fjerne forskellige kolonner des linjer. Yes, lige præcis. En anden ting også, det er, at hvis man har en
toptekst her. Nu har vi her vores toptekst heroppe, men det er standard Word, kan man sige, at vi har et sidehoved, og vi har en sidefod, hvor man så også kan gå ind og redigere i. Det skal man lige huske, at nogle af teksterne, de ligger op i hovedet, og nogle ned i bunden. Klart. Godt. Nu har vi jo lidt den her layout-funktion, som også er, altså, eller tabeldesign, tror jeg vil kalde det. Ja. Nu er det jo ikke, fordi det her det er en uddannelse i Word, men altså, hvis man nu gik ind og tog den der nederste bund her, den vi sad og arbejdede i før, og lige trykker på den, så får vi jo sådan tabel. Ja, jeg skal lige aktivere den her nede, fordi nu står vi oppe i hovedet. Sådan der. Yes. Så kan man jo godt lige markere den. Ja. Og så kunne man gå over i det der tabeldesign. Der kunne man jo sikkert også bruge nogle af de her klassiske farver. Ja. Hvis man nu synes, okay, det ville være pænt at gøre det med den der. Præcis. Eller... Ja, det kan man gå ind og vælge. Og man kan også gøre det, når man har markeret ind og siger, jamen jeg vil faktisk gerne have en anden skrifttype, jamen så markerer man tabellen, og så kan man gå over og så sige, jamen nu vil jeg godt gøre det lidt mindre. Jamen det har man så også mulighed for at gøre. Og også skrifttyperne generelt. Ja. Hvis man har en firmapolitik, at skrifttypen skal være i en bestemt type, jamen så kan man også gå ind og ændre sine skrifttyper. Ja, godt. Sidste spørgsmål herfra lige i forhold til Word-rapporten. Kan man finde felter fra andre tabeller, eller på anden vis sådan krydder? Nej. Det er jo noget af det, vi begynder at se med analysevisning og sådan noget generelt set. Ja, man kan lægge flere tabeller sammen. Ja, lige præcis. Det er her ikke. Og det kan man sige, det er der, hvor at hvis vi skal have et felt, der ikke findes i den her oversigt her, hvor vi går ind i vores Business Central og tager vores Add Data her, jamen hvis vi ikke kan finde de data, som vi vil have på rapporten, så er man desværre stadigvæk nødt til at få en udvikler til at udvide den rapport, sådan at den indeholder de her data her. Ja. Udvikleren behøver ikke at designe rapporten, men han udstiller bare de data, der er behov for. Ja, og det er jo så i hvert fald en vigtig pointe, at vi kan i hvert fald slippe det noget før, end vi har gjort tidligere. Ikke? Også hvis man ønsker at gøre det selv. Og så lurer mig, om det ikke også er en af de ting, som Microsoft inden af de kommende år måske vil stille til rådighed. Ikke? Også, altså, fordi de har jo gjort det med andre områder og gjort præcis det samme. Så det vi alle sammen går og drømmer lidt om, det er, at vi selv kan tilføje nye felter det ene og det andet. Og de siger jo, det er den første start med, at de får udvidet den her nye Word-dataen, og de arbejder stadigvæk på det at få det optimeret. Så jo, det kunne vi ønske os. Godt. Jeg synes, vi skal prøve at lukke Word-rapporten. Det var lige det, vi havde til at få nu. Så er det egentlig fantasien, der sletter grænser herfra. Ja, det er det faktisk. Det er rigtigt. Og igen, husk at bevare den i klade, så længe den ikke skal i gang. Og det er, når I synes, nu er den ok, jamen, så skal I gå op og vælge, at nu er den godkendt. Yes. Super. Nu har vi været igennem Word-rapporter. Ja. Du nævnte jo lige på et tidspunkt, nu ændrer vi lige den her fra Excel til Word. Ja, det er rigtigt. Og der kunne vi måske godt lige bruge en lille smule, selvom det handler om Word-rapporter, så er der også masser af rapporter i Excel, ikke? Jo, altså man kan sige, at man kan jo faktisk tage en Word-rapport og sige, det er meget fint, det layout der, men jeg har egentlig ikke brug for selve layoutet. Jeg har bare brug for dataen. Jeg kan godt tænke mig at bruge de her data og lave et Excel-ark i stedet for. Så jeg har et eksempel her, hvor at vi har for eksempel en debitor salgsoversigt, og jeg kan prøve at vise rapporten her. Jamen, den viser egentlig fint en rapport, men alle de data, jeg skal bruge i rapporten her, det er faktisk dem, jeg godt har lagt over med Excel, og så lave en Excel-udlæsning i stedet for. Det man så kan gøre her, det er, at vi egentlig skal starte med at sige, jamen vi vil køre rapporten, og så skal vi egentlig have den til at generere den her Excel-fil her. Så man skal sende data til, og nu kunne man jo godt man skal vælge det, der hedder data og layout. Det skal man ikke. Man skal kun vælge det, der hedder kun data der. Og sige OK til det. Og så har den egentlig fået bygget filen, vi ønsker at arbejde med, ud af den salgsoversigt, parentes 3. Vi har jo selvfølgelig prøvet et par gange for at få det her til at virke. Og det er helt okay. Hvis jeg går ind og kører min rapport igen her, så i stedet for at gå via rapportlayout, det kan jeg også gøre, hvis jeg vil det, som jeg gjorde før, men jeg kan også bare køre rapporten, og så egentlig trykke på de rapportlayouts, der er her. Læg mærke til, at vi har kun én, og det er jo så vores Word-rapport, eller i det her tilfælde er det faktisk en RDLC-rapport. Hvis jeg går op her i toppen her og siger, nu vil jeg gerne lave et ny rapport, og så kommer man selv og foreslår, jamen det skal være det rapportnummer, jeg nu har arbejdet på. Ja, det er det. Og hvad skal du kalde den? Jamen nu vil jeg prøve at kalde den Pivot, for eksempel. Pivot. Og siger, jamen det skal være Excel, og trykker ind i OK, og så ligesom den gjorde med Word-rapporten, så kommer man og spørger efter, okay, hvad skal jeg arbejde ud fra? Så skal jeg pege den ud, og nu var det så træerne, vi havde der, så den peger ud her igen, og siger, at den vil jeg læse ind.
Nu er den her ikke. Og hvorfor er den ikke det? Jamen det er jo fordi, at den står som klade, og jeg kigger kun på dem, der er godkendt. Så man kan lige gå op og snyde herop og sige, jeg vil gerne lige rydde filter på dem her, så nu får jeg min klade frem, sådan set. Og det er så den, jeg lige har oprettet her. Godt nok. Sådan. Yes. Hvis jeg vil sige, at nu vil jeg faktisk godt rette det her layout her, jamen så kan jeg gøre det, at jeg egentlig går ind i min Excel-rapport, træerne der, og så åbner den egentlig. Og så har jeg egentlig min rapport frem her. Jeg går lige ind og aktiverer redigeringen. Og læg mærke til, at den har en fan her, der hedder data. Og dataen, det er jo dem, vi skal bruge for at kunne illustrere dataen anderledes, sådan set. Så det jeg gør, det er, nu vil jeg lave en pivot, fordi det giver mening, når jeg kalder den pivot-rapporten der. Så jeg går op og siger indsæt her, og siger pivot, og bare accepterer, at den henter pivot-data fra området, det hedder data. Godt nok, så har vi vores pivot der. Hvad kunne jeg godt tænke mig? Jamen, jeg kunne måske godt tænke mig at se, jamen, hvad har vi egentlig omsat i de forskellige lande, vi har solgt til. Ja. Så hvis jeg går tilbage til min data for at se, jamen, hvad for nogle data er tilgængelige, jamen jeg har debitor, jeg har et customer number og så videre ude her. Men vi har også herude, der har vi nogle landebetegnelser. Danmark, USA og Storbritannien i det her tilfælde. Og læg mærke til, at den ligger i customer address 5. Okay, jamen jeg går tilbage til mit ark her og siger, jamen så finder jeg customer address 5, ligger ned som rakke. Jamen så har jeg i hvert fald, om ikke nu en liste med, hvem vi har solgt til, men vi vil også gerne have nogle værdier på. Og igen går jeg tilbage til min data, siger, jamen hvor finder jeg mine værdier? Nå okay, jamen de ligger den, det hedder Amount Sales LCY, altså vores lokale valuta. Så jeg går tilbage dertil og finder mit felt, der hedder Amount LCY der var den, og hiver den ned som værdier. Jamen nu har jeg allerede en fin pivotliste, sådan set med de data, der er der. Og jeg kan godt vælge at gemme rapporten nu, og det er egentlig også okay. Man skal bare huske, at den rapportsdata, det bliver også gemt ned i rapporten. Så en god metode er, at man egentlig siger, jamen inden jeg gemmer den her, så vil jeg faktisk gerne lige slette mine data. Fordi det kunne jo godt være, at næste gang jeg skrev rapporten ud, så vil jeg sige, nu vil jeg kun have for de europæiske lande. Jamen, så ligger der jo USA herinde, som forstyrrer billedet sådan set. Så klart. Jeg skal egentlig starte med at sige, jamen nu vil jeg egentlig slette mine data herinde. Jeg kan også gå tilbage til arket her, og lige trykke på, at jeg vil have den opdateret, sådan at den er tom. Det kunne også være, at der var nogle andre ting, jeg vil have herinde. Jamen, så kunne man lægge det ind, hvis man for eksempel har en graf på. Jamen, så kunne man også lægge det på. Jeg kunne også gå ind og sige, jamen, den skulle gerne beholde mine indstillinger, altså med bredden og det ene og det andet. Der bliver bare celleformatering og opdatering. Det vil sige, at hvis jeg gør det her bredere og det ene og det andet, så når jeg får nye data, jamen, så ændrer den ikke på mine formateringer. Så den kan se ud på ens måde. Så ser ud på ens måde hver eneste gang. Ja. Godt nok. Jeg går ud af den her en gang, gemmer mit Excel-ark, går tilbage til min rapport, og nu skal jeg gå op og vælge at sige, at jeg vil erstatte mit layout. Og igen siger jeg til, at jeg vil gerne køre den. Peger min træ ud der, og så har den sådan set gjort det. Så hvis jeg går ind og kører rapporten nu her, og siger OK, eller læg mærke til, at der ikke er noget, der hedder vis udskrift mere, fordi nu er det en Excel-fil, så man trykker egentlig bare download. Og nu har vi så fået en heroppe, der hedder 4, og går ind og åbner mit Excel-ark, og aktiverer med redigering. Så har jeg mine data her igen. Så man kan sige, det system, jeg gør, det er den egentlig går ind og opdaterer min dataliste med de nye data ud fra den udskrift, jeg har lavet. Og så har jeg egentlig mit pivot herover med de nye data. Og man kan jo også navngive det sheet, man ligesom sidder i her. Det, man kan gøre lige hvad med. Navngive filen også, så den ligesom hedder. Og man kan lave flere ark og flere pivoter. Det er kun kreativiteten, der bestemmer her. Altså jeg kan jo se forskellige scenarier, hvor det er, at jeg ved, at der er nogle af mine kunder i den branche, som synes, det ville være rigtig fedt at have den her oversigt på varerne inden for en given sæson eller lignende, hvor det kunne give rigtig god mening, hvor jeg ved, at man har behov for de her lister nogle gange med priser, styk, size range, eller hvad det nu vil være. Så man kan sige, der er et konkret behov, jeg ved, at man løser på andre alternative måder, men det kan du jo gøre standard med BC, og kan selv få lov til at styre det, og det er jo lidt den vej, det går for Microsoft, og som vi tapper fuldstændig ind i. Ja. Lad os lade brugerne få det, der giver mening, uden vi skal ind og lave en masse tilpasninger. Ja. Altså man skal dog huske en ting her, det er jo, at det er jo en Excel-ark, det her. Og så snart BC har afleveret filen, så er dataen gammel. Ja. Det er fragt at sige, ikke også? Fordi at der kan komme nogen, du bogfører lige om lidt.
Og det kan også være okay, men det er bare den præmis, man skal arbejde med. Så, altså, selve den her liste her vil jeg faktisk også kunne lave ind i BC, i et listebillede, og gå ind i analysemode og lave det som pivot, og så er det jo virkelige data, jeg ser på det. Men hvis man ikke har licenser til alle, og der er nogen, der skal bruge det her, jamen så kunne det være en okay løsning. Ja. På den måde. Super. Godt, Jan. Afslutningsvis, en lille refleksion. Ja. Vi står jo med et initiativ som det her i dag. Når vi fortæller omkring det her, der tager vi jo arbejde ud af hænderne på os selv og vores kære kollegaer, ganske bevidst. Og det gør vi jo selvfølgelig, fordi vi vil rigtig gerne kunne hjælpe kunderne med nogle andre ting i stedet for. Hvis vi lige starter hos kunden så, hvad er den største forskel, vi kigger ind i her? Altså, hvordan kan de opleve det her? Jamen, det er jo, at det er mere tilgængeligt for kunden. Altså, man kan sige, historisk har det været sådan, at når kunden bad om noget, jamen, så skulle vi altid have en udvikling på, fordi vi har kodet rapporterne i det, der hedder RDLC. Og RDLC, det betød groft sagt, at det var kodet rapport, hvor kunden ikke kunne gå ind og lave nogle ændringer i det. Skulle der en ændring til det, jamen, så er de nødt til at kontakte os, og så skulle vi lave forandring, og så installere den hos kunden i nogle testmiljøer, de skulle teste den af, og så når at det var noget pingpong frem og tilbage, og man ramte det rigtigt, jamen, så skulle vi så installere det i produktionsmiljøer og sådan noget. Derved, at man bruger word-layoutet, jamen, så kan man jo egentlig bare gå i gang. Altså, fordi at når man går i gang med at lave en ny rapport, så er det jo en klade. Det er da sådan set det vigtigste. Det er, at man rammer ikke sin dagligdag. Man arbejder i en klade, og man kan have flere klader i gang på en gang. Ingen problem med det. Og så kan man egentlig få testet af og rettet til, som man nu ønsker. Er alle data tilgængelige, jamen, så kan man jo faktisk lave sin opgave færdig. Ja. Og man kan egentlig komme i mål med opgaven og sige, okay, nu er det ikke en klade mere, nu får jeg den godkendt, og så er det den, vi arbejder med. Der er dog lige den enkelte ting, det er, at, som vi snakkede lidt om, de data, der er i rapporten som standard fra Microsoft side af, ja, det er de data, vi kan hive frem i Word-rapporten. Så har man fået lavet nogle egne tilpasninger, nogle egne felter, nogle egne tabeller, jamen så vil de selvfølgelig ikke findes i standardrapporter. Så derfor skal I stadigvæk kunne tage kontakt til os, og så bede om at få tilføjet de felter i de rapporter. Men det er ikke det samme, at vi skal ikke sidde og designe rapporten. Vi tilføjer bare data til det datasæt, som det egentlig blev udstillet. Og det betyder, derefter så vil I kunne, eller kunden vil kunne rette rapporterne til. Ja. Er der nogle situationer, hvor man vil fortsætte med at bruge RDLC-rapporter? Ja, det vil man nok gøre, hvis det er meget, meget, meget komplekst rapport. Og jeg vil sige, at nu viste vi, at vi hiver nogle enkelte felter over. Det er jo fint, jo, men læg mærke til, at jeg havde ingen beregningsfelter. Det gør vi ikke. Så man kan sige, hvis man skal have en meget, meget komplekst, jamen, så vil man måske stadigvæk køre i det. Men det er ikke noget til hinder for at sige, jamen den der kompleksitet, vi skal bare have den til at beregne værdien i et felt, og så udstille feltet i rapporten, jamen så vil man kunne hive det over. Så. Jeg tror i hvert fald, det er den rigtige udvikling at se for netop at kunne frigive så meget af opgaverne i takt med, at der nok også gradvist kommer mere og mere, som vi kan, som kunder selv kan få lov til at bruge og definere. Det er helt sikkert Microsofts ønske, det er, at RDLC på sigt skal skiftes ud med kan man sige, produkterne fra Microsofts Office-pakke. Ja. Nu har vi ikke rigtig helt berørt det, men den her kladefunktionalitet er jo lidt sådan en ting, der giver en form for testmiljø, altså på i hvert fald på rapporterne, ikke også? Ja. Kunne man ikke bare sidde i sit testmiljø og sidde og lave rapporter, altså nu inden den her opdatering er kommet her med klade, og så sidde og få det til at køre der, og så eksportere og importere og sådan? Jo, det skulle man også gøre. Og det var det, man gjorde før? Ja, det var det, man gjorde før, at man egentlig gik ind i sit sandkassemiljø, og så arbejder man der. Udfordringen var jo bare, at på et tidspunkt, så kom det jo frem med en færdig rapport. Nu skal jeg til at eksportere den. Ikke at det er noget problem, men så skal jeg til at oprette det nye, for jeg har gjort det rigtige af det ene og det andet. Hvor man siger, jamen der kan jeg faktisk også gå fejl i det ene og det andet. Altså ved at man arbejder inde i produktionsmiljøet som klader, jamen så er der egentlig bare det der, at den skal vippes fra at være klade til produktion, og så er vi kørende. Ja, så er det en kæmpe fordel også i, at man kan jo have haft en sandkasse, man arbejder i. Det kan være noget, der står på i noget tid, i forbindelse med, at man skal have fået udviklet et nyt felt, eller hvad det nu kunne være. Man skal finde ud af, hvordan man gerne vil gøre det. Nogen skal godkende et design. Der kan være mange ting. Og så i den mellemtid, der sket nogle ændringer i ens produktionsmiljø, som jo gjorde det, en sandkasse forældet. Og så når man så løfter det op, jamen så har man en ny udfordring. Så det er faktisk lidt sådan en game changer, selvom det virker som en lille ting. Det er meget en lille ting, men en meget væsentlig ting, synes jeg. Så. Ja, godt. Jeg tror sådan set egentlig, at
det eneste, der måske er tilbage at sige, det er den her ventetid, som man jo har oplevet også. En ting er, at man skal have en godkendelsesproces internt osv. Vi sidder jo efter bedste evne klar til at hjælpe, men nu kan man jo også få gjort tingene med det samme. Ja. Altså, hvis man selv sidder og har et behov og et ønske lige nu, så er hjælpen lige ved hånden, fordi man kan egentlig selv eksekvere på det. Ja, og det er risikofrit. Det er det væsentligste. Ja. Altså, man kan gå i gang, der har ingen impact på sin produktionsmiljø, sådan set. Ja. Jeg håber, at folk har fået en god introduktion til det, og vi har taget det i en rækkefølge, der gør, at folk de ligesom kan step by step øve sig på det derhjemme gennem videoen, så man ligesom, eller linket til videoen, så man kan genbruge det, når man gerne vil sidde og arbejde i det. Så er jeg helt sikker på, at vores udviklingskollegaer og os selv har andre ting, vi kan hjælpe kunderne med. Ellers så må vi jo kalde os arbejdsløse på et tidspunkt. Det skal jeg nok aldrig. Nej, det tænker jeg heller ikke. Jan, afslutningsvis, så ved jeg jo, at du har fået til opgave, for jeg selv bedt om det, at lave en lille kryds og tværs til mig, så vi lige får testet, om jeg har hørt efter. Ja, så skal vi ikke finde en tavle frem? Lad os prøve det. Godt. Nå, jamen, nu skal det quizzes. Mads, er du klar? Jeg er totalt klar. Super godt. Godt nok. Der er 3 ord, Yes. som du skal se, om du kan komme frem til ud fra det, vi står og snakker her. Den første er på 4. Vi starter lidt blidt her. Hvad for et værktøj kan man bruge nu til at designe rapporterne med? Ja, der har jeg simpelthen ingen anelse. Altså, hvis ikke det er det, der står klart og tydeligt i dag, så er det, at 4 bogstaver, og hvad for et værktøj, det må simpelthen være Word. Det kan det næsten ikke være andet. Det kan ikke være andet, vel? Nej. Og altså, nu er det jo altid mig, der bliver quizzet i det her. Det er jo, det er jo dig, Jan, og dine kollegaer, der er eksperten, og en repetition også selvfølgelig for jer, der ser med derude. Så I får lige tid til også lige at kan gætte med. Godt. Godt nok. Vi tager 2'erne. Yes. Hvad er det, der gør, at kunderne nu meget nemmere kan rette sine rapporter selv? Hvad giver den af muligheder, sådan set? Altså, det giver dem mange muligheder. Ja. Den er svær. At det er låst på, at det skal ligne de gamle RDLC-rapporter. Nej, det er de ikke. Nej. At det er låst på, at det skal være RDLC-rapporter. Nej, det er det jo ikke, fordi de kan bruge Word. Yes. Jeg føler, der skal stå noget med design først. Skal der stå noget med design? Ja, det må det være jo. Okay. Den er svær, den her. Okay. Nu har vi fået tænketid alle sammen. Kan du, du må godt afsløre den. Jeg giver mig på den her, den kan jeg ikke lide. Ja, det er jo designfrihed, og det er jo lige præcis det, at kunderne selv kan gå i gang med at være kreative og have den frihed, der hedder, at vi kan designe rapporterne, uden at det har noget impact i vores drift. Vi har den frihed til at lave nogle kladder, og hvis det ser helt tosset ud, det man laver, jamen, så har man friheden til at slette det igen. Ja, fuldstændig. Ja. Har du været inde og slå op, at det er et rigtigt ord? Nej, det er jo ikke noget, jeg normalt har. Altså det der designfrihed, det er ikke noget, jeg normalt arbejder med. Ej, det er et rigtigt ord, det er ikke det. Det tror jeg bestemt. Ja. Det var svært. Ja. Godt, Jan, det lykkedes du fint med. Hvad er den væsentligste fordel for kunderne, synes jeg i hvert fald? Det er jo så min holdning, hvad den væsentligste fordel ved, at kunderne har mulighed for at bruge Word og have den der designfrihed til at kunne lave det her. Hvad vil man nok som en virksomhed ofte opleve? Ja, jeg har fået, den kan jeg godt regne ud, der skal stå omkostninger her. Ja, det er det jo. Ja. Og det er super vigtigt, og håber også, at det er det, I tager med i dag, og vi vil øve os på at lave content. Nej, det lyder meget 2026-agtigt, men i hvert fald så webinarer og indhold til jer, som forhåbentlig kan give jer en mulighed for fleksibilitet til at kan spare nogle omkostninger på noget af det, man kan gøre selv. Jeg vil så også lige sige til det, at man kan jo, ligesom med alt muligt andet, kan man jo uddelegere nogle ting. Altså, jeg kan også godt gå hjem og lægge gulvet selv, men det tager flere dage for mig, end det gør for en tømrer. Så nu har man mulighed for det, og man kan sige, det sparer jo egentlig også omkostninger for os af. Ja. Det er lettere for os at rette layout, hvis vi skal hjælpe kunderne med det. Præcis, ja. Plus også, man kan sige, at der er jo altså også bare nogen, der er lidt mere Word
designer-agtig, end jeg nødvendigvis vil være. Så jeg er rigtig god til BC, og få det til at stemme det begrebet. Det er det, der er vigtigt for mig i dagligdagen. Word, jo, jeg kan da lave det, og jeg så jo, hvordan jeg tosser lidt rundt i det. Men har man nogen, der er spidseklasse i Word, jamen, så er det jo dem, der er selskabet til at lave det her. Ja, de kan sikkert også gøre det meget hurtigere, end jeg kunne, for eksempel. Jamen, lidt tilbage til min analogi før, ikke? Altså, har du en tømrer, du sætter til at lave noget elektrikerarbejde, det er jo heller ikke lige, altså, han er nok ikke verdens dårligste til det, nej. Men det er ikke spidskompetencen, så det er lidt det samme her. Ja. Det var sjovt. Det er første gang, der er et ord, jeg ikke har taget. Det skulle også ske. Altså, det er faktisk også godt at få det gjort. Yes, det er fint. Jeg håber, at I også fik quizzet med. Jer, der har set med i dag, og I skal bare vide, at vi er selvfølgelig glade for opbakningen til de her events. Håber også, at det nye studie med den nye lyd og med det nye bagtapet og så videre, at det har fungeret rigtig godt. Jeg ved, Jan er en herre, der glædeligt vil hjælpe kunder deslignende, så kommer I nu i udfordringer, så skulle vores kontaktpersoner også gerne komme op nu. Og så er man meget, meget velkommen til at skrive til os. Vi sidder også og ser med selv nu. Det er jo optaget det her, så skriv endelig også et spørgsmål, hvis der er noget lavpraktisk, eller når jeg kommer i gang med at røre ved det. Hvis ikke man er kommet i gang endnu med at prøve at lege med egne rapporter, så tror jeg, at tidspunktet er ved at være modent. Så tusind tak, Jan. Jamen, så lidt. Er der noget, jeg har glemt? Nej, ikke andet måske have en god dag, og nu kommer solen forhåbentlig snart. Ja, det er rigtigt. Ha' en rigtig god dag alle sammen.